Velkommen til MarketTimer.dk. Jeg har fået en del forespørgsler på, om jeg ikke kan lave nogle flere Stock of the Day-videoer. Og jo, det vil jeg så sandelig gerne. Det er jo videoer, som jeg laver herinde fra scanner, hvor vi bruger vores screener til at finde aktier, der har en, en rimelig upside i forhold til, hvad analytikerne mener. Og så skal de være i en, en god position her på TPI-grafen. Det kigger vi lige på om lidt begge dele. I dag der har jeg valgt Domatic Group. Jeg nævnte det i en video for, jeg tror det var en uge siden. Jeg lige ved at tro, det var på engelsk faktisk. Men hvor jeg sagde, den så egentlig fornuftigt ud. Men det var lige op til earnings. Det var lige op til regnskaber. Og derfor så ville jeg ikke tage den, fordi jeg køber normalt aldrig lige ind i regnskaberne. Det giver lidt ekstra volatilitet, hvis man gør. Det kan være sagtens være en god øh, forretning, men, men jeg vælger som regel at lade være. Det som vi kan se her, det er, at vi har en okay value score. Quality og momentum er egentlig fornuftige. Vi skal nok lige kigge på grafen om et øjeblik. Vi kan se, at PE-ratio, den lå seneste års regnskab på 14,3, og så har vi last 12 months, hvor vi kigger på kvartalsregnskaber, der ligger den på 19,5. Så lige nu er investorerne altså villige til at betale omkring en 19-20 stykker i price earning. Der er 12-month forecast på omkring 18,3, så det skal vi nok lige putte ind i value grafen om lidt. Som I ved, så kan jeg godt lige at kigge på selskaber, når jeg skal købe dem, som tjener penge. Og vi kan se, at Return on Capital og Return on Equity her. Det er ikke massivt højt. 6-7% det er ikke helt i den boldgade, jeg normalt gerne vil købe, hvis jeg skal købe langsigtet. Men det vi jo gør i Stock of the Day, det er at vi prøver at fange nogle swings i markedet, hvor vi ikke bare finder tilfældige swings, men rent faktisk tager swing trades, som, øh, som er i gode, solide aktier. Hvis vi lige kigger ned i deres free cash flow, så kan vi se, at den er faktisk kørt positivt rigtig længe, og last 12 months ser rigtig fornuftigt ud. Godt, så lad os hoppe ind i øh, valuation grafen her. Og der kan vi se, at det er ganske, som, som, analytikeren forventer, så er det også puttet herind. Cirka minus 5% i earnings per share growth i 24, og så en god stigning i 25. Og det kan være, at vi lige putter et år ekstra på for at vurdere lidt, hvor skal vi hen. Hvis, jeg kan lige sige, hvis vi bare udelukkende kigger på denne her, så de næste par år her, hvis analytikernes forventninger de holder stik, og hvis den kan handles til en price earning på bare 15,5, så burde der altså i Domestic Group være en upside på omkring 43% de næste to år. Det er jo aldeles glimrende. Vi kan prøve at putte lidt mere på, og så sige, okay, hvad nu hvis de kun stiger 5%, over 3 her, og hvad hvis de holder en price earning på 15,5? Jamen, så ligger, de altså, så ligger der stadigvæk en, en 34% over de næste tre år, og hvis vi bruger den uh, price earning som som er forward 12 måneder her som analytikerne de forventer, så ligger vi altså over de næste 3 år på omkring 50-60% her. Det kan selvfølgelig også være at hvis vi kigger på de sidste 3 og 5 år, der har den ligget væsentligt højere i price earning, så det kan være, det kan vi jo bruge at lege med tallene og sige, hvad, nu, hvad sker der reelt, hvis den bliver bombet op her øh, til 22 eller 25, jamen så er der selvfølgelig bare endnu bedre øh, opturspotentiale. Men det er jo 100% afhængigt af, hvad investorerne er villige til at betale i price earning, og det kan jo også være, at de kun er villige til at betale en price earning på 12, jamen så går den altså stadigvæk i break even efter 3 år. Og hvis vi kun øh, kigger på denne her, så falder den en anelse, der skal vi lige op i en price earning på 13, før det giver før det giver nogenlunde mening. Så det er altså okay. Vi kan faktisk sætte nogle ret beskidende krav til denne her, og så er det stadigvæk en okay langtidsinvestering. Jeg kommer formentlig ikke til at holde den i hverken to eller tre år. Det vil jeg tvivle kraftigt på. Især det, det kunne jeg godt normalt, men, men ikke i de her stock of the day, fordi der plejer vi at bruge vores TPI-grafer til at, at se, hvordan det ser ud. Her kan vi jo se, at det vi forlanger, det er, at den langsigtede trend den skal være grøn. Det er den så vil vi rigtig gerne have den øh, ugetrenden i oversolgt akkumuleringsfase. Det er jo det, som den gule her viser forneden. Det vil sige, at kursen er kommet ned og dermed trigget det statistiske niveau, der hedder, nu bør den faktisk snart begynde at vende. Så der er vi nu. Så har vi jo i dag den 14. Det vil sige, de sidste data, vi har lige fra i går aftes, det var den 13. Og så kan I måske undre jer lidt over, hvordan kan vi egentlig forudsige, hvad der skal ske her i fremtiden. Det her er udelukkende et, øh, et, et statistisk fremskrivning, der hedder, øh, vi ændrer jo øh, ugegraf og den langsigtede trend, den ændrer vi hver fredag. Det vil sige, når den først har en farve en fredag, så fortsætter den med at have den farve de næste fem dage. Men hvis vores model siger, at hvis tingene er præcis som de er nu, på fredag, så kan man godt se, at fredag den 16. her, der skifter den her til grøn. Det er slet ikke sikkert, at den gør det, for der kan ske mange ting. Det kan være, at, at, at der sker noget her, som får vores modeller til at sige, nej, nu er den faktisk rød i stedet for. Så bliv ikke for overrasket, hvis denne her allersidste bar, der, der fortæller om næste fredag, hvis den skifter. Det her er kun et billede af, at hvis tingene fortsætter nogenlunde sideværdigt, som de er nu, eller i hvert fald som, som med, med, med de data, vi har i systemet, jamen, så skifter den her formentlig til grøn øh, fredag. Så, og det vil sige, at vi har en langsigtet grøn trend. Vi har en øh, oversolgt akkumulerings, og hvis det her fortsætter, så har vi faktisk en begyndende statistisk øh, opadgående pres fra på fredag. Alt det kan vi jo godt lide. Jeg tegnede i videoen forleden en dag nogle forskellige ting ind. Jeg tegnede for eksempel en, en top her tidligere på ugegrafen, som vi var nede og, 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 og lege med hernede. Jeg tegnede også et muligt bull flag, vi ikke helt brudt op af endnu. Men hvis vi bryder op af nu her, jamen så legede jeg lidt med de her tommelfingerregler for et bull flag, der hedder, at flagstangen her, øh, I kan prøve at se her, det er den længde her. Den tager man og tegner, og når den så bryder op igen, så flytter man flagstangen til laveste punkt i flaget, og så har vi cirka det niveau, som, som, som vi kan pejle efter. Det er selvfølgelig kun sådan en meget, meget forsigtig tommelfingerregel, men det betyder altså, at der er en 30-35% deroppe. Vi kommer formentlig ikke til at tage det hele, jeg, jeg går nok ud lidt før, flere af jer har spurgt til, hvad er mit argument for at gå ud, og øh, der vil jeg altså rigtig gerne se øh, denne her, at der kommer en grå bar her på ugegrafen, øh, det vil sige den begynder at gå i akkumuleringsoversoldt. Det er ikke altid, jeg kræver det. Det kan være, at nogle gange så ser man, at det begynder at ske øh, allerede på dagsgrafen, og at kursen begynder at se lidt træt ud, og så går jeg ud der. Det skal jeg nok lave flere videoer men i hvert fald, jeg regner med at købe Dometic Group ind til min Stock of the Day-portefølje i dag. I kan jo prøve at kigge på den og se, det her det er jo kun som inspiration. Det er absolut ikke noget købsignal. I kan jo have fuldstændig andre kriterier, både på risikofronten og entry og exit, jeg har. Men det er vigtigt, at I har en strategi og følger, således at I ikke lige er afhængige af, at jeg laver en video, der hedder, Nu solgte jeg Dometic Group. Jeg kan sagtens sælge den uden at lave en video omkring den, og det er derfor, at det er vigtigt, at I udvikler jeres egne strategier, så I ikke kommer bagefter og siger, hov, hov, Anders du fortalte os ikke, du solgte. Og nej, sådan er setupet ikke helt her hos mig. Det var alt for nu. Jeg håber, det her det var lidt til inspiration og ja, lidt, lidt, motivation til at finde jeres egne kandidater i markedet. Pas godt på jer selv og jeres penge derude. Vi tales ved igen snart. Hej.